Jeg synes, det er jo dygtigt i alle vennerne. Ja. Men vi bliver nok nødt til at prøve igen. Det kan han er lidt døv. Det kan godt blive bedre, det her. Det tror jeg. I var dygtige, men jeg tror godt, vi kan gøre det mere. Så vi tager dem lige en gang til. 1, 2, 3. Ej, hvor er det altså bare godt. Hvor er det dejligt at have så mange gode venner omkring. Ja, han har hørt det. Så nu kommer han. Jeg er helt sikker på, at de kunne høre det inde i byen også. Jeg kaldte på ham. Det var så flot. Det var så fint. Så skal vi bare have ham ned, og så skal vi lige have gjort plads til os, sådan at vi kan komme igennem. En god sikkerhedsafstand, 1 meter fra skinnerne. Sådan, ja, det er godt. Og Hans Line, det er jo ikke så godt. Hvorfor kan vi ikke... hvad laver vi? Laver vi noget i det hele taget? Ja, jamen det kan... Han forsøger, eller hun forsøger, men det hjælper ikke noget. Han prøver at skubbe os. Nej, vi har sendt bud efter Thomas, så I kan godt opgive det der pjat der. Men det er noget flovt, det her. Ja, det ender altså med et møde i aften i remisen. Det kan jeg godt sige. Nu har jeg været i godt humør hele dagen, fordi jeg har haft mine venner omkring mig. Og så skal vi have sådan noget bøvl som det her. Det duer ikke. Så vi lader Thomas komme forbi hernede. Stille og roligt. Kommer han kørende. Det er rigtig fint. Kan du se mig gøre det igen? Jeg har set det så mange gange. Det er jo meget, der skal se det. Det er mere vigtigt, at de ser det. Stille og roligt kommer han kørende ned. Ja, det er godt så. Vi har også ventet på dig. Rigtig fint. Velkommen. Så fik vi Thomas ned, og så skal vi lige have koblet. Det har vi nogle rigtig friske fyre, der gør. Så kommer vi på, og så tager det jo ikke lang tid før, så får vi den vogn ud. Thomas kan jo selvfølgelig klare tingene. Det er der ikke nogen tvivl om. Så det er det. Sådan, det er godt. Så kører vi bare ud med den vogn der, så vi kan komme videre. Stationforstanderen stod nu ikke lige i vejen der. Pas lige lidt på, fordi der kommer jo nu. Ja, det er godt. Så kører vi. Afgang. Ud med den. Hvad? Take. Nej. Nej. Ned og hjælp med at skubbe. Nej, det er for dårligt det der. Det er for synd det der. Nu tager jeg altså sammen. Nej. Det er godt nok flot, det her. Det er meget flot. Ja, det kan ikke hjælpe, når du står der og skutter der kasketten af. Det hjælper ikke noget. Nu er det nu, vi skal ud. Og vi er nødt til lige at hjælpe lidt til, tror jeg. Så skal vi ikke lige hæppe på Thomas. Så gør vi det nu. Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. Kom. Ja, det var dejligt. Det var rigtig godt. Det var rigtig godt. Sådan. Så kom han. Hvor var det godt, I var her. Hæft nu, I kan være til hæft nu, så er vi ikke kommet i gang. Så er det hele været så spidt. Nu kan vi komme afsted og komme ud og køre med toget. Hold. Nej, du har ikke nogen. Det er en børnebillet, du er alt for stor. Du er alt for stor. Nej, jamen det her er et lokomotiv, det er ikke en personvogn. Og så kan du gå over til balletten i stedet for. Sådan. Ud med ham. Men vi har noget andet, vi skulle huske. Var det ikke det? Kan du huske? Ja, men så gå om og huske det. Og få fat i det. Så går sådan her. Det er jo slet ikke ham, det drejer sig om. Det er jo ikke ham, det drejer sig om. Nej, det er ikke ham, det drejer sig om. Det er Thomas, det drejer sig om. Det er mit lokomotiv her. Hvor er han henne? Nej. Kom lige her. Nu skal I se en nar. Det er da forfærdeligt, det der. Det kan der ikke. Det er jo ikke dig. Nej, det er ikke til dig. Det er til Thomas. Har lige hjælp. Ja, det var vennerne, der fik den til at køre jo. Det var ikke dig. Så kan du så få den der medalje sat på? Nej, du skal ikke derom. Nej, det er på hovedet. Er det for noget? Tåbelige mand.
Der skal den sidde. Ja, der skal den være. Ja, ja. Du kan godt banke på, inden du sætter den på. Sådan. Ja, det var fint. Og så, ja, den sidder fint fast. Nu kan du så aflevere den der. Hold op. Den skal lokomotivføren jo have. Det er jo ikke dig, der har trukket vognen ud. Ja, det er jo hyggeligt, og det er der ikke noget, der ved. Det er jo ham, der har fortjent det. Ja, gå ned og hygge bagved. Fordi vi skal videre med det her. Sådan, det var godt. Tak for det. Og tak for hjælpen, kære venner. Så må du godt køre ud og finde din vogn, Thomas. Og vi er kommet fra. Og vi var så godt på deroppe. Sådan. Godt. Det var rigtigt. Ja, vi ses. Det er nemlig rigtigt. Vi ses. Og Hansine, er du kommet til kræfter dernede? Det var godt. Så må du godt skubbe din vogn ind, og komme ud og hente din vogn også, hvis du kan finde det. Så vi venter lige til, vi får Hansine ud. Så vi har spurgt frit hernede af.